Jeg vil lige starte med at forklare nogle af de begreber, vi skal arbejde med. Forskellen på den primære og sekundære socialisering er, at i den primære socialisering bliver du påvirket af din familie og nærmeste venner og fætre og kusiner. Altså dem, der er tættest på dig, påvirker din måde at være på. Hvorimod den sekundære socialisering, der vil du blive påvirket af dine skoler og andre daginstitutioner, arbejdet og især nu i internettet og medierne. Ja. Så skal vi også snakke om det senmoderne og moderne og traditionelle samfund. Det traditionelle samfund er langt tilbage, det er stoppet omkring 1850. Det er det gammeldags samfund, vil man sige, hvor at kvinden var hjemme og passede børnene og huset og lavede mad, og manden han var ude og arbejdede og tjente penge. Og der var meget ulighed mellem mænd og kvinder, og meget sådan, kvinderne måtte ikke arbejde. Og så kommer det moderne samfund, hvor børn begynder at gå i skole til 7. klasse, og moren hun er stadig hjemmegående på deltid, og faren han er på fabrikken oftest. Og mange familier begynder at flytte ind mod byen, og der er stadig ulighed mellem mænd og kvinder. Men kvinderne har til den tid fået stemmeret. Og så det, som vi så vil kalde dagens samfund, er det senmoderne samfund, hvor både mænd og kvinder er i arbejde, og børn er i skoler og institutioner, fra de er helt små til omkring 18-20 år. Og der er stort set ligehed mellem kvinderne og mændene. Og så snakker vi også om normer, uformelle og formelle normer. Formelle normer er den slags normer, der er skrevet ned som love og regler, som alle skal overholde. Og de uformelle normer, det kan være forskelligt fra sted til sted og byer og i forskellige skoler og i hus og hjem. Hvor det er ikke nedskrevet regler, det er bare sådan bestemt opførsel, man plejer at have i det område, hvor de nu er. Og inden det, så ligger der nogle positive og negative sanktioner, og sanktioner, det er positive og negative sanktioner er det, der sådan hjælper dig til at huske regler. For eksempel i den uformelle form vil det være negative sanktioner, vil være negativ opførsel over for de ting, du gør, som i dit område vil være forkert. For eksempel, hvis du siger noget dumt eller siger en dårlig joke, vil folk måske rulle med øjnene, eller i hvert fald ikke grine af den, og du vil nok ikke gøre det igen så. Hvor at i de formelle normer, der har vi negative og positive sanktioner, som at der er lov og regler, og der er fængsel og studieregler, og der er for eksempel studenterhuer og eksamensbeviser, der guide dig til, hvordan du skal opføre. Og så har vi lige et sidste begreb, som er en uformel norm, som bliver internaliseret. Det vil sige, at man underkaster sig normen uden at reflektere over det. Det vil sige, at det bliver så meget en del af din hverdag, at du slet ikke tænker over, at du gør det mere. Ligesom at vaske hænder, når man har været på toilettet. Det er egentlig ikke en regel, men det er bare noget, man gør. Ja, og så er vi kommet til spørgsmålene. Og spørgsmål 1 lyder som: hvilken form for socialisering spillede den største rolle for din identitetsdannelse? Den primære eller den sekundære? Der må jeg sige helt klart den primære. Jeg er født helt ude på landet, ja. Og min mor synes ikke, at jeg skulle have omgang med nogle andre børn. Det fik jeg ikke, før jeg kom i skole. Okay. Så jeg var isoleret i min egen verden sammen med min storsøster. I skolen også, der havde jeg heller ingen omgang med eleverne andet i frikvarteret. Nej. For jeg cyklede hjem de 10 kilometer. Der måtte jeg som sagt heller ikke lege med nogle fremmede børn. Nej, så du er opdraget af dine primære. Ja. Så det var først senere, da jeg var 15 år, at jeg fik kontakt. Så rejste jeg også hjemmefra og boede selv, fra jeg var 15. Okay. Så der fik jeg jo mere kontakt. Der var jo ikke nogen til at styre mig mere. Så var det jo kun sekundære kontakt, jeg havde. Ja. Så på hvilken måde har det overstående påvirket dig? Og hvordan påvirker den øgede sekundære socialisering unge mennesker? Ja, man kan vel sige, at den både har påvirket mig positivt og negativt. Ja. I hvert fald, da jeg var i den alder der synes jeg, det hele var ret negativt.
ikke måtte komme uden for grunden. Så jeg vil sige, at står der det hele, så er det opvejet hinanden hen ad vejen, så er den sekundære taget over. Ikke? Jo. Så. Og hvordan påvirker den øgede sekundære socialisering unge mennesker i dag? Det vil man sige, det vil jeg også sige, det er godt og ondt, ikke? Fordi de er faktisk hele tiden beskæftiger sig med det sekundære påvirkninger. Ja. Fordi de starter jo i vuggestuen og børnehaven og skole og efterskole, ikke? Ja. Og det er sekundære påvirkninger. Ikke? Jo. Så den tager overhånd allerede fra de spæde, den sekundære. Og så kan man sige, at den primære, den består jo stadigvæk, ikke? Når de er hjemme med forældre og søskende og fætter og kusiner. Så på den måde, så bevares det. Synes du, det er positivt så, at de er mest påvirket af den sekundære? Jamen for at kan deltage fuldgyldigt i samfundet af, så må man indordne sig under det sekundære. Ikke? Men man kan ikke kaste det bort, fordi så står man udenfor. Ja. Og det er jo ikke godt. Nej. Man kan ikke i dag leve alene på sin familie. Det kan man ikke. Som man kunne tilbage i tiden. Der var jo nogen, de blev boende hjemme hos forældrene, lige til forældrene døde, og så blev de boende i det hus, ikke? Uden at have kontakt med anden, nogle ganske få. Så det må man sige, det er en fordel. Ja. At det er en betydeligt nemmere dag at få en omgang med andre. Ja. Hvilke ændringer er der sket i det uformelle normsæt i løbet af dit liv? Er der forskel på, hvordan brud på normerne bliver sanktioneret i dag i forhold til din ungdom? Ja, der var jo, i min ungdom var der, det føles i hvert fald sådan, at der var ikke så meget lovgivning. Ja. Der var nogle mere simple regler, ikke? Og der kunne man jo også blive straffet på en anden måde. I skolen kunne man jo blive straffet. Ja. Både med et spanskrør i numsen og en lussing, det var jo tilladt. Man måtte jo godt straffe i elever. Ikke? Er der sket en ændring af de positive sanktioner i din omgangskreds? Det vil sige, hvordan værdsættes gerninger, som omverdenen mener, du gør rigtigt? Nej, man blev jo revset, hvis man gjorde noget forkert, ikke? Undskyld, hvad blev man? Sat på plads, hvis man gjorde noget forkert, ikke? Jo. Og man fik sådan, jamen så kunne man jo hvis man havde det har man også i dag, klikker, ikke? Jo. Og så, jeg vil ikke sige klikker, men nogen, der holder sammen, ikke? Og hvis man forbrød sig mod deres uskrevne love, så kunne man jo få en sanktion, at man var så ude et stykke tid, ikke? Jo, men hvad så, hvis du gør det rigtigt? Hvis man gjorde det rigtigt, jamen så kunne man også godt få ros og klap. Det kunne man. Ja. Men der skulle temmelig meget til for at blive rost. Okay, det var meget svært at blive rost. Det var svært, ikke? Fordi dengang tog man det som selvfølge. Ja. Hvis man har fået at vide i skolen for eksempel, ens barn er normalt begavet, så skulle de kunne klare sig. Ja. Og så må de jo indpasse sig derefter. Så det er blevet nemmere at få ros, synes du? Ja, det er nemmere at få ros. De negative, er der sket en ændring der? På de negative? Ja. Ja, de er jo nok blevet lempet lidt, de negative ting. Ja. Men på den anden side, så sker der jo nogle forfærdelige ting indimellem, ikke? Jo. Men det er jo de andre strafbare handlinger.
der kommer til udtryk. Ikke? Så Hvis hvad man- blev der sket? Hvilke negative sanktioner var der dengang, du var ung? Ja, der var jo blandt andet det der med spandtråderne, ikke? Jo, Det var da en negativ reaktion. ja. Og man kunne også godt, det ved jeg ikke, om man kan få i dag husarrest, kan man det? Jeg tror ikke, det er brugt så meget, men jeg tror, det er der stadig, ja. Det blev jo brugt. Det blev brugt meget, i hvert fald for mit vedkommende. Hvis jeg overtrådte den der regel, og havde leget med en, jeg ikke måtte lege, ikke? Ja. Kan du komme på nogle internaliserede normer fra din ungdom, som du i dag tænker tilbage på, som noget, der overhovedet ikke er en selvfølge i dag? Der kan man vel sige, at sådan noget som at rejse sig op i tog og bus for ældre personer, det er vel ikke så udbredt i dag. Nej, Det var i hvert fald, det var bare noget, man gjorde. ja. Ja, Og man kan jo også sige, at omgangstonen, den var jo anderledes. Man sagde jo ikke du nej, overhovedet. nej, det er rigtigt. Man sagde jo de til alle. Ja, Det er jo heller ikke en selvfølge i dag, at børn skal spise op. nej, det er rigtigt. Det skulle man dengang. Ja, Det sorte butik, der var ikke noget. nej, det er rigtigt. Er overgangen fra det moderne samfund til det senmoderne en ubetinget gode i din optik? Nej, det vil jeg ikke sige. Fordi der er jo mange fra det moderne samfund, ikke? Hvor samværet var betydeligt større i familien. Ja, Det var fuldstændig uacceptabelt, at børn, indtil de flyttede hjemmefra, når de var 18-20 år, at de ikke var der hver eneste aften at spise. ja, Det var uhørt. Det kunne ikke lade sig gøre. og det kunne du godt savne. Ja. Ja. Det er vel heller ikke helt gode, at man har så mange hjælpemidler. Jeg tænker også på sådan en lommeregner og sådan noget. Ikke? Ja, Den havde vi ikke. Nej, fordi tingene gik lidt langsommere. Der var tid til at tænke sig om. Det er der ikke nu. synes du, det går for stærkt? Det går for stærkt, ikke? Ja, Men så er der også mange gode ting. Det er jo betydeligt nemmere at finde noget, hvis man leder efter et eller andet. ja, At man kan gå ind på nettet bare og spørge, ikke? jo, Og så får man svar. Det vi havde sådan nogle opslagsværker. ja, Leksikon, ikke? Og som sagt også den der hastighed i dag, hvor man kommer rundt, ikke? Frem for i ældre tid. Så det må man må jo sige, at der er jo flere positive ting end negative. Men derfor kan der jo godt være lidt nostalgi og tænke tilbage på samfundet, der ligger ikke så stærkt. ja, det er rigtigt. Ja. Vurder, hvilke positive og negative udfordringer unge i en identitetsdannelsesfase står overfor i dag. Ja. Altså, der er jo lagt enormt pres på uddannelse i dag på de Ja. unge. Så der gives, det er jo enorme krav, der stilles, ikke? Bare for at gå ind i en almindelig skole. Ja, det er rigtigt. Fagene er jo spredt ud, og der kræves, at man har forstået dem. Nej, der er mange udfordringer, både negative, men også positive i dagens Danmark for unge mennesker. Ja. Viften er bredere, ikke? Men det er jo at finde sin egen niche, det kan være svært. Ja, så du synes, det er negativt, at det går så stærkt, at folk skal blive Ja, hurtigt voksne? ja. Ja, Der er ikke tid til refleksioner. Man skal bare videre, ikke? ja. Men det var egentlig det sidste spørgsmål, Torben.